Norden. Et sted, hvor mennesket altid har arbejdet for at raffinere måden at leve på i et ekstremt klima. I Norden har det gode liv i de sidste generationer været målet. Og det gode liv kan også tegnes i streger, der bliver til lækkert funktionelt design, som gør livet endnu bedre. Og vi sætter mere pris på at bruge godt end nogen andre. Godt, rart og lækkert. Unoform er køkkener. Vi har vores udspring i alt det gode fra Norden og skaber selv alle vores køkkener fra bunden. Design, produktion og salg, det er Unoform hele vejen. Arne Munk var manden bag Unoform-køkkenet, og i slutningen af 1960'erne revolutionerede han den danske køkkenbranche med et markant design, stor idérigdom og evnen til at provokere. En designklassiker var født. Unoform produceres i Farsø i Danmark, og her gælder det, at et køkken ikke bare er et køkken, men det er et møbel, en indretning, der lever op til de højeste standarder. Vi passer nemlig både på mennesker og miljø i alt, hvad vi foretager os. Alle massive bordplader er FSC-mærket, så du kan være sikker på, at de kun består af træ fra ansvarlig skovbrug. I samarbejde med Teknologisk Institut garanterer Unoform, at alle køkkener er indeklimamærkede, så køkkenerne ikke afgiver skadelige partikler. Bag Unoform står en af Europas førende køkkenspecialister, Nobia, som repræsenterer 20 stærke brands, heriblandt Invita og HTH. Koncernen beskæftiger ca. 7.000 medarbejdere. Muslinger, østers, laks og ramsløg. Norden er rig på naturens råvarer. Og moderne nordisk gastronomi har i de senere år sat sig spor overalt i verden. I Norden er vi meget optaget af, hvordan vi laver maden, og i hvilke omgivelser vi spiser den. Et Unoform køkken skabes med respekt for materialerne. Omtanke og kvalitet går op i en højere enhed, og en stolt nordisk tradition lever videre.